Her kommer han. Tag godt imod Christian Fuglendorf. Tak skal I have. Det er en fornøjelse at få lov til at være her. Og en fornøjelse også for jer, at jeg er her. Det er sådan en dejlig stemning. Jeg har haft det tilbage. Jeg har været clean med hash i 4 år. Jeg har haft det tilbagefald. Jeg vil godt forklare, hvorfor det sker. Vi skal lidt længere tilbage. Det er, fordi jeg har lav blodprocent. Det lyder lidt mærkeligt, men jeg vil godt forklare det. Jeg har lav blodprocent, så bliver jeg sendt ud på Hvidovre Hospital, fordi de skal finde ud af, hvad det kan være. Fordi det kan vist være tarmkræft. Og den måde, man tjekker det på, det er, at man kommer ud på Hvidovre Hospital, så får man udleveret noget tøj. Og det er meget tyndt tøj. Og jeg spørger sådan, jamen det er meget tyndt, ja, og hvorfor er der hul ved røven? Så er det simpelthen lavet et hul her. Det er fordi, jeg skal igennem det, der hedder en kikkertundersøgelse. Og jeg er sådan lidt, men sådan er det. Og jeg kommer så ind og bliver lagt på en stue med røven ud mod gangen. Hvor der er andre derinde. Ligger på den yderste seng. Og efter sådan noget 10 minutter, så kommer der en kvindelig læge ind til mig. Og siger, Christian. Og jeg siger, ja, jeg skal have en finger op i numsen på dig. Og jeg ligger og tænker, sådan er det. Det er lidt mærkeligt, fordi jeg skal have et kamera deroppe om lidt, men de er grundige, vi betaler skat, sådan skal det være. Hun tager noget vaseline på fingeren, stikker den ind i numsen på mig, tager den ud og siger tak skal du have, vender sig og går, og jeg ligger og tænker, det er en sindssyg ting at takke over det der. Hun virker som en kvinde, der er let at gøre tilfreds. Så går der 10 minutter mere, så kommer der en ny kvindelig læge ind til mig og siger Christian, og jeg siger ja, og hun siger, jeg skal lige have en finger op i numsen på dig. Og jeg er sådan lidt... kigger, det er en ny, og tænker, okay, sådan er det. Og hun stikker fingeren op i numsen på mig. I det, hun tager den ud, så gør hun sådan her, og hun tør af på ballen. Og jeg ligger og tænker, det kan godt være, det er bare vaseline, jeg kan mærke på min venstre balle, men det kan også være afføring. Så lige nu ligger jeg med bare røv ud mod gangen, med muligvis lort på venstre balle. Heldigvis, efter 10 minutter mere, kommer der endelig en ny, kvindelig, kompetent lægen til mig og siger, Christian, og jeg siger, ja, jeg skal lige have en finger op i numsen på dig, og der siger jeg nej. Jeg skal ikke, jeg har allerede haft 2 fingre op i numsen af nogle andre kvindelige læger. Og så tager hun min journal op nede for enden af sengen og kigger på den og siger, Christian, de har desværre ikke skrevet noget. Så jeg er faktisk nødt til at gøre det igen. Og jeg ligger, så må I jo spørge dem, altså. I må jo snakke sammen, altså de ligger jo over i de der tænge derovre. Jeg kan ikke forstå, at personalet skal være herinde i øvrigt. Det endte med, at jeg fik 5 forskellige fingre op i numsen den dag. Og det var primært hende den sidste, der sagde, at du kan godt holde til mere end 3. Men derfor havde jeg et tilbagefald.